Vi har et resume af Chris McDonalds magiske pille. Ja. Han mener, at hvis vi kunne have taget en pille for at være sund, så har vi gjort det. I stedet for bare at dyrke 60 minutters motion hver dag. Og 60 minutter, det er sjældent, eller det er 60% af alle unge 15 til 11 til 15 år. 11 til 15 år, der ikke dyrker nok motion, altså 60 minutter. Ja. Det var resume. Du har lagt optagelsen igen? Nej, jeg har ikke. Okay, og så har vi appelform, hvor han nok bruger logos, hvor han appellerer til vores fornuft, i stedet for følelser og respekt. Han skulle så lige bruge bogen. Fik et eksempel. Hvad sidder du på? De der fisk der, de er altså inde i min krop. Jeg skal blande med 50. Det er sådan en hjælp. Jeg håber, jeg skal jeg prøve at kilde den? Og du 258. Ja, jeg skal bruge bogen til. 390. Skal du sige, jeg kilder fisk? Jeg tror, jeg har optagelsen. Vi har lige nogle tekniske problemer, vi prøver at løse dem så hurtigt som muligt. Hvor stod det henne? Det er 258. Nej, ikke det. Det her. Bliver det i dag, eller bliver det først i morgen? Jeg leder efter. Det er et godt spørgsmål. Ja, så går vi bare videre til opgave 3. Og det var med hvilket syn vi har på kroppen. Og det, det var. Jo, Tessie. Tessie, du har fejl. Fejl igen. Tessie. Og det er sådan, at hvis vi kan få en eller anden pille for at blive tynde eller et eller andet, så gør vi det i stedet for at gøre noget fysisk sind ved det. Så bare spise nogle piller, så går det nok. Jamen også det der med, at hvis vi ikke kan sove en dag, så tager vi da bare en sovepille. Vi er et pillesamfund. På det. Hej hej. Sig farvel til fisken alle sammen. Kilden.